En 49-årig mand, der til daglig arbejder i en daginstitution i Taastrup, er fredag ved retten i Glostrup blevet varetægtsfængslet i 4 uger for seksuelt misbrug af børn. Det oplyser anklagemyndigheden fra Københavns Vestegns Politi på Twitter. Manden nægter sig skyldig og har kæret rettens afgørelse om varetægtsfængsling til landsretten. Politiet skrev fredag morgen i en pressemeddelelse, at manden er mistænkt for at have et andet seksuelt forhold end samleje til børnene, og at han menes at have krænket børnenes blufærdighed. Politiet har ikke oplyst, hvorvidt nogen af de forurettede børn går i den daginstitution, hvor manden arbejder. Manden har været hjemsendt fra sit arbejde under efterforskningen. Politikommissær fra Københavns Vestegns Politi Rikke Testrup sagde i pressemeddelelsen, at politiet har været bekendt med sagen i længere tid. Vi har efterforsket mod manden i en længere periode og har nu vurderet, at der var materiale i sagen til at foretage anholdelse og få mistænkte fremstillet i retten, sagde hun. Ekstra Bladet skrev i slutningen af maj om en sag fra Taastrup, hvor en mandlig ansat i en børnehave var blevet hjemsendt. Avisen skrev, at mindst et barn skulle have været udsat for overgreb, mens manden passede dem. Centerchef for institutioner og skoler i Høje Taastrup Kommune bekræftede dengang over for Ekstra Bladet, at det var korrekt. Han afviste at kommentere sagen yderligere, fordi den var under efterforskning af politiet. Varetægtsfængslingen skete efter grundlovsforhøret fredag kl. 10, der foregik for lukkede døre. Når et grundlovsforhør er for lukkede døre, forhindres offentligheden i at høre nærmere om sagens beviser eller hvad den sigtede eventuelt forklarer, Ritzau.